Disney har valgt at forkæle os og lave et helt nyt spil. Men hvordan spiller man? Disney Locana er et nyt kortspil, som sjovt nok er udgivet af Disney. Som er mere end fede designs af dine favorit Disney-karakterer i forskellige scenarier, du kan samle på. Det er faktisk et spil. Og i dag, fra en begynder til en anden, åbner vi nogle boosterkortpakker sammen. Jeg lærer jer, hvordan man spiller selve kortspillet, og vi prøver deres nye quest. Ursula's Return, eller Ursula vender tilbage. I Locana er du en illuminer. Du behersker magten over magical inks, som du kan bruge til at tilkalde Disney-karakterer, som også er kaldet glimmers. Dit mål som illuminer er sammen med dit team af glimmers at indsamle 20 lores før din modspiller, og derved vinde spillet. Hver spiller har et dæk af 60 kort, der er sammensat af 2 magical ink-typer. Målet for spillerne er at udnytte sine kort bedst muligt ved at indsamle inks og fremkalde netop de glimmers, der passer bedst til din spiltype og spilstrategi. Og ved spillernes nu, så styrker de sit team ved at gøre brug af genstande, actions og specielle egenskaber, som kan gøre, at du samler lore ind før din modstander eller sætter en kæp i hjulet for dem, inden de når frem. Nu har du basisforståelse af spillet. Nu til det rigtig fede i dag. Fordi vi er nogle heldige grisebasser, og vi har fået fingrene i den nye spilpakke Ursula's Return. Ursula's Return er det, jeg vil kalde for en questpakke, da det sådan set er en tillægsmission eller tillægsspil til det allerede eksisterende Locana-spil. Og det fede ved den her er, du kan enten spille det alene eller med en ven, og sammen bekæmpe Ursula og hendes meget specielle 50-korts dæk, der kun er tilgængeligt og brugbart i den her spilpakke. Det er lidt forkert at sige kun den her pakke, for det er sådan set alle questpakker, det virker i, og ikke det almindelige Locana-spil. Det helt fede ved de her questpakker er alt, hvad du skal bruge, sådan set medfølger fra start, helt ned til spilledæk til dig selv. Så der er de kort, I skal bruge, der er Ursula's dæk, der er en spillemod, der er damage tokens, der er den her lore tracker mønt, så I kan holde på, hvor mange lores I har opnået. Der er alt, hvad I skal bruge for bare at sætte jer ned og komme i gang og have det super fedt. Og de magical inks typer, I får med i de to dæks til at bekæmpe Ursula, er en steel og amethyst combo, og det er en amber og ruby combo. For uden guffet, der er her i, så har jeg også modtaget 2 andre starterpakker. Det er henholdsvis Anna og Hercules, som er en Sapphire Steel combo, og jeg har fået Mirabelle og Bruno, som er en Amber og Amethyst combo. I skal ikke til kassen, er lidt forslået. Jeg har måske tabt dem et par gange, da jeg skulle tage thumbnail billeder. De var meget pænere, da de kom. Det lover jeg. Og slutvis, så har jeg fået en spilmod med Rapunzel, og jeg har også fået 5 boosterpakker, hvor der også er nogle ekstra boosterpakker i dem her, for uden de 60 forudbestemte starterkort. Og jeg tænker, vi skal åbne nogle af dem, fordi jeg er nysgerrig. Selvfølgelig skal vi spille det her, men jeg er nødt til at se, hvad der er i nogle af dem her. Jeg er simpelthen nysgerrig. Så, nu skal vi til det sjove, og jeg har simpelthen valgt at lægge Rapunzel-modden ud, så det lige er lidt pænt at se på. Og så tager vi Anna og Hercules her, som er en Steel og Sapphire. Ja, Steel og Sapphire pakke. Det er de kort, der er basiskort deri, og tager et kig på mystery-kortene. Som nævnt før, så er det en starterpakke. Det vil sige, at der er 60 kort i pakken. Der er en papirmod, som en også, der er en journeymønt, og så er der selvfølgelig mystery-kort-pakken, som er den, der er meget, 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 meget spændende at tage et kig på. Godt. Jeg har lige ventet på en slot, så I kunne se helt lidt pænere. Men vi har her, whoopty, så skal vi se her. Vi har starterpakke-kortene, som er hele det dæk, der sådan er forudladet, så hvis du ikke er sådan super stærk til at lave dæk, som jeg heller ikke er, så er starterpakkerne et super godt sted at starte. I basepakken der har vi Anna, vi har Hercules, vi har et sådan generelt bare et par stykker med Anna-kort og diverse karakterer, Basimus, Aurora, noget mere Aurora i en anden form, for igen, karakteren har forskellige scenarier og designs. Og en anden ting, man skal huske, er, at du må kun have 4 af hver karakter max, men hvis karakteren har et andet design og et andet navn, så må du også gerne have 4 af dem, så det er ikke sådan 8 af det samme kort, som man kan lave meget, meget snyde dæk ved. Vi har noget Tumle, vi har noget Pascal, Prince Philip, ja, Prince Philip. Vi har noget Mickey Mouse, Rapunzel, Sisu, masse karakterer. Aladdin, Ariel, Kida, Li Shang alligevel, Li Shang, nice. Ling, mere Mickey, igen 2 udgaver af Mickey, det må man gerne. Robin Hood, Mulan selv, vi har endda Philoctetes. Så starterpakke har virkelig alt, hvad I skal bruge, både i form af glimmers, der er abilities, der er genstand. Alt, hvad I skal bruge til at spille, eller til at spille jeres første spil. Der er også en boosterpakke, så I faktisk kan få lov at åbne en, og så se, om der er nogle nye kort, I har lyst til at lægge til det eksisterende starterdæk. Der er selvfølgelig nogle mønter, så I kan holde styr på, hvor mange slag jeres glimmers har fået ude på journeys efter lores. Spilregler og slutvis en modde her, så I kan holde styr på, hvor mange lores ud af de 20, I har, hvor mange inks, I har, hvor mange, I har, der er ready, jeres kort og jeres bunke af kort, I allerede har brugt. Og så inden vi lige får åbnet
den helt fede pakke med Ursula i. Så tænker jeg, at vi lige hurtigt åbner den boosterpakke her, så vi kan se, om vi får nogle sjove, spændende nye kort, man kan tilføje til allerede eksisterende dæk. Nu er jeg godt nok lidt borget, men nu prøver vi alligevel. Vi har Hans, Prince Charming, Pegasus. Vi har Belle, Gus, en af musene fra Azkaban. Der har vi, hvad er hans navn der? Argus, en af klubberne fra Hercules. Vi har et Vision Slab. Det vil sige, det er en genstand, et genstandskort, hvorimod alt det, vi har trukket indtil videre, det er glimmers af forskellige stilarter. Inden vi fortsætter med at kigge på de sidste par kort her, så læg mærke til, at alle kortene har jo forskellige farver, og det definerer simpelthen, hvilken type ink det er. Så vi har en stål, Belle, hun er en amethyst ink, Pegasus er en ruby ink. Hun gør det lidt nemmere at holde styr på, hvordan du kan sammensætte dine kort. Så lad os tage det sidste her, og så komme videre til den helt store fede ting. Genstandskort. A Pirate Life, det er en sang, simpelthen. Det er en action, man har fået. En sang med A Pirate Life, det er en pirats liv. Der har vi Godel. Der har vi, det var vist det sidste her, det er Ursulas have. Vi har fået, som er en lokation, som faktisk ikke helt sikker på, hvad man bruger. Og så, vi har fået Hercules. Ja, Hercules, det er simpelthen en af de karakterer helt, men vi har kort mere. Det er simpelthen Karen. Det er Chance Krigshest. Og vi fik Hercules, og jeg ved, der er et fedt kort, hvor Hercules han er gemt et eller andet sted, hvor han faktisk bærer Scar som hat. Og jeg tjekkede det, for jeg vil virkelig gerne have det kort. Sådan, så fik vi lige sådan en swap til at åbne en boosterpakke. Vi fik åbnet en begynderkasse med Anna Hercules aka Steel and Sapphire. Og nu synes jeg, det er tid, at vi går over til den helt fede sjove del. Og lige mens vi åbner Ursula her, så er jeg faktisk en lille smule ked af, at jeg ikke formåede at få Hey Hey. Eller hvordan kan den komme ind i den her? Jeg var også ked af, at jeg ikke fik Hey eller Turk i de der mystery boosters, boosterpakker for dem. Det er altså, hvorfor kan jeg ikke åbne den her? Den er godt nok heftig. Jeg føler, at Turk og Hey, det er mig reinkarneret i Disney-universet. Og jeg har lige taget, hvor svært er, for den kan jeg have. Kom nu. Godt, en super pænt åbnet kasse senere, og vi kan nu endelig få lov at tage et kig på Ursulas quest-kort. Lad os tage meget ud af det, så man nogle gange lige kan få helt galt det her. Godt. Det var alle kortene. Hold det helt op. Godt. Så i kassen, der skulle vi gerne have et oversized Ursula-kort, og jeg har våget bud på det. Hold op, det er den, der er her. Oversized Ursula-kort. Der har vi her det, som gerne skulle være Ursulas side, så vi kan se, hvilket kort hun spiller. Vi kan se, hvor langt i historien vi er, eller i questen vi er, hvilket kort hun har tilbage, hendes hånd, alt sådan noget der. Det er hendes. I selve pappet i kassen, der medfølger, der har vi de forskellige, lad os kalde det angrebsmønter, attack coins, damage coins. Og vi har vores lore tracker, så vi kan se, hvor mange lore vi har optjent ud af de 20, vi skal bruge. Og så selvfølgelig, så har vi de 1, 2, 3 dæk. Godt! Vi skal gøre klar til udsultkampen, så vi siger lige 1, 2, 3. Jeg var dårlig. Vi siger 1, 2, 3. Sådan her ser selve banen ud, når I er klar til at spille. Alle standardreglerne gælder, og så er der eksklusive regler, som kun gælder for Ursula. Jeres mål er som sagt i det her spil, som du også kan spille alene, at nå til 20 lores, som er de her point, I ser i bunden, I samler, før Ursula når 40. Hvis I er to spillere, så skal I begge to nå at få 20 lores, før Ursula når 40, ellers så vinder hun. Vi har en lille mønt her, der viser, hvor mange kort hun trækker per tur. Jo flere spillere, jo flere kort får hun over til at trække. Plus der er nogle bonusniveauer. Hvis hun når 20 lores, så rykker man op, hvis man er mere end to spillere. Og så får hun lov til at tage 3 kort per tur. Men nu er vi kun mig, så vi siger bare 2. Ursula-kortet skal ligge sjovt nok på Ursulas plads. Og så er det eksklusive, som der ikke er i et normalt spil. Det er, der er et eventyr eller et scenarie, som I skal vælge, som er en af de 4 sværhedsgrader. Jeg har taget den, det hedder The Encounter, for det er sådan sværhedsgrad 1, fordi igen, jeg var mig, og jeg også begynder at skal også lære det her lidt bedre at forstå. Det, som er specielt ved de her specifikke encounters eller scenarier, det er, der er nogle forskellige, man kan kalde det, egenskaber, som koster 1, 2 eller 3 lores per tur, men som kan give dig en rigtig god fordel i den runde, du skal til. Måden, du som spiller normalvis kan få dine glimmers, for eksempel Namari her, hvordan du kan få hende på banen, det er ved, at du har kort. Nu har vi Scar her, som har sådan en gylden cirkel rundt om hans magical ink kost. Den gylden cirkel her, det betyder, at du må tage den, smide den ned i dit inkwell, og så har du nu én ink, du kan bruge til at spare sammen til at få en anden glimmer ud på banen.
Hver eneste gang en ny tur begynder, så er der tre stadier. Der er det, der hedder ready, set og det hedder draw. Og det er fordi, når man starter runde, så skal du gøre dine kort klar. Det vil sige, det er de kort, man gør klar, dem du har her i midten. Så for eksempel, hvis dine kort er ude på eventyr ude for Finloris, så ligger det sidelæns. Når kortet er sidelæns, så er det også i det her stadie, hvor modspilleren kan angribe og stoppe dig. Når det er en ny tur, og hvis dit kort stadigvæk er i live, så at sige, så vender du tilbage til ready-stadiet. Så det er det. Super vigtigt at huske, de kort, I tilføjer til jeres inkwell, det er én ink per kort, ikke f.eks. fire, som i Scars tilfælde her. Og når du spiller en ny karakter, nu siger vi, at jeg har spillet Scar, han skal sættes lidt lavere i jeres ready-zone, fordi du kan ikke bruge kortet i samme runde, som du spiller det. Men så snart du starter en ny runde, så kan du følge ham op, og så er han spillet klar. Og der er selvfølgelig nogle eksklusive kort, som måske har en speciel egenskab, som gør, at du kan spille dem i samme runde. Eller du har nogle kort, nogle genstandskort eller specielle actions, du kan bruge til også at gøre dem spillet. Og det var sådan set set-delen. Eller lige en draw, det er også vigtigt at huske. Nogle gange så har du nogle kort, der har nogle specielle egenskaber, som starter, eller som er aktiv ved starten af hver tur. Husk at dobbelttjekke din kort, så du sørger for at bruge dine egenskaber og har en større chance for at vinde. Og så stadig inden din tur er helt slut, og du går videre til næste spiller, så er det så her, du kan vælge, om du vil spille nogle kort, om du vil sætte nogle inks eller nogle glimmers ned i dit inkwell, så du kan få nye glimmers på banen. Du kan vælge at gå på quest, så du kan indsamle lores eller challenge modstanderens glimmer, der også allerede er på quest. Det gør du alt sammen i den her fase. Og så slutter du den. Nok den vigtigste egenskab, Ursula har, som I som spillere ikke har, er, at hendes glimmers, de koster ikke inks at sende ud på banen. Ursula kan bruge alle sine inks på alle sine kort, hvis det er det, hun vil. Hun skal bare have dem. Og der, hvor I som spillere normalvis har ready, set, draw, der har Ursula faktisk 5. Hun skal selvfølgelig stadig klargøre alle sine kort, eller det skal I gøre for hende, og hun skal stadig trække kort som sædvanligt. Men de to nye stadier er det, som gør, at spillet spiller lidt for sig selv imod jer. Inden Ursula må trække 2 nye kort eller 3 nye kort, afhængig af, hvad stadie hun er på med sin mønt, så skal I gennemføre alle de ting, som der kan lade sig gøre. Det vil sige, hvis der er en karakter, der kan quest for lore, så skal den gøre det. Hvis hun har en genstand, der kan bruges, så skal hun bruge den. Og hvis hun har en glimmer, som af en eller anden årsag ikke kan quest og finde lores, er noget, I måske har forhindret, og de har en skam, der hedder Reckless, så vil de helt automatisk udfordre jer i stedet for, eller en af jeres glimmers. Og måden, I går igennem Ursulas hånd på, er ved I kort for kort går igennem, hvad der skal ske. Hvis det er en glimmer, skal den spilles. Kan den ikke spilles, bliver den sendt til Inkwell. Og hvis Ursula løber tør for kort, så tager I alle de kort, I allerede har brugt, som sådan set er lagt til side, forblander I dem og giver hende dem som et nyt dæk. Og det er faktisk sådan, I spiller spillet. Og det ved jeg godt, det lyder lige så avanceret med alle information, jeg har givet nu. Men det, I så skal fokusere på, er stadigvæk det helt store præmis og plot. Jeres job er at få 20 lores, før Ursula får 40. I får lores ved at sende glimmers ud på quests. Jeres deck består af de her magical inks af 2 typer, som er smart at få til at komplementere hinanden. I kan bruge genstande, actions og specielle abilities til at forstærke jeres chance for rent faktisk at vinde over Ursula. Alt hvad I skal vide om Ursula, det står her i, hvordan I spiller hende. Men overordnet sent, I skal gøre alt hvad I kan for at spille alle hendes kort hver eneste gang det er hendes tur. Det vil sige, hvis en kort kan quest, skal den quest. Kan den angribe, skal den angribe. Har en genstand, der skal bruges, skal den bruges. Og eksklusivt til hende, så koster hendes glimmers ikke ink. Hun skal bare have mest inkwell, men hun behøver ikke bruge dem, ligesom vi behøver at bruge jeres. Og slutvis noget, jeg totalt glemte at nævne, som hænger sammen med de her attackmønter, når I er på quest eller challenger de modstanderen. De to tal her er det tal, som dedikerer, hvor mange angreb, hvor meget hun slår om Mulan, og hvor mange slag hun selv kan tåle at få. Jeg glæder mig allermest til, når jeg faktisk selv skal prøve at spille det helt rigtigt, det her mod Ursula. Det er at bruge et de her kort, der allerede er med. Men også prøve at se, om jeg kan forstå, hvordan jeg kan flette nogle af Mystery Pack-korterne ind. Og derved lave mit helt eget unikke dæk. Nu har jeg jo kunnet læse mig frem til, at specifikt Sapphire og Steel er en utrolig spændende kombination med Glimmers, som fokuserer på at virkelig lave store muskler senere hen i spillet. Og jeg tror, at den kunne være rigtig sjov i det her mod Ursula. Hvis jeg har nogle erfaringer, så endelig fortæl mig det. Hvis du selv er mod på at prøve kamp... Hold da op, der havde du lagt en kasse her. Hvis du selv er mod på at prøve kamp mod Ursula, kan du allerede nu finde den hos din lokale spilforhandler. Hvis du har nogle spørgsmål eller nogle legendariske kort, som f.eks. det her Herkuleskort, jeg utrolig gerne vil have, du gerne vil blære dig med, så skriv dem i kommentarfeltet, og så skal jeg gøre alt, hvad jeg kan for at hjælpe jer. Eller bliver vi sundt i år, der har et fedt kort.